Det skal slibes ud nu. Det slibes ud. Er der nok i den ende? Og Curly, den her ene her, Den skal være her. den skal på først. Ja, her også. Ja. Den vender rigtigt, ikke? Ja. Yep. Hold. Ja. Og nu ankommer også dyret, som skal indgå i lørdagens festmåltid. Spidstegt havtyr. Den er også død. Den skal tilberedes af Mathias Braber. Vi skal spotte derovre. Yes. Bjarne, på den her side af På den. den anden side. Nej, Du er ikke. Pas. Kan den ikke skubbe sammen dernede? Sådan. Kan den ikke gå i deroppe? Nej, nu kan den ikke. Bare sæt den på nu, så finder vi ud af det. han så. Sommerstokken var ikke Ligger den på den der. En sten under her, ikke? Hvor lang tid tager det? Til i morgen aften. Til i morgen aften? Ja. Hvordan ved du det? Fordi det er mig, der bestemmer det. Hej. Hvad vejer den? Nu var den 330. 330. 30-40 kilo, ja. Den er ikke den veje, den er for stor til at veje, når den er blevet slagtet, men det vejer... Den anden, der var lidt stor, den var i 330. Du snakker om to, der var lige stor. 330 til den anden. Ja, Hvordan kan du så vide, at det skal være et helt døgn, før den er færdig? fordi jeg regulerer den lidt op og ned. Det vil sige, at I skal holde vagt hele natten og dreje den. Og hele dagen i morgen også. Ja. Og det der, det er en havtyr, har jeg fået at vide. Ja, det hedder den vist nok, den her gang, ja. Det er en sortbrødet tyr. Som en landmand har haft op i Fjerdslev, som vi udvalgte, fordi den er flot i façon, og fordi vi regner med, at den også smager godt. Natten begynder, og gjallerhornene kalder på bakken. De kalder fabeldyrene frem fra hullerne i havets bund. Vindfisk, havheste, klabautermænd og den tohalede havfrue, fiskenes dronning, og havtyren, fiskenes konge. Og mens skyerne driver over Nordatlanten, adlyder havets væsener hornenes kalven og dukker op fra havet. Op på asfalten og ind på parkeringspladsen. Med havtyrbåden trukket af 2 sorte heste i spidsen. Oppe på bakken fortsætter Tukak-teatret med at mande ånder frem. Hvad er det egentlig, der foregår? I programmet kan man læse. Ragnarok, verdens undergang, betyder oprindelig afbrænding af gamle guder. Brænde de gamle guder, og derved skabe et tomrum, hvorfra nye handlinger, ord og billeder kan opstå. Dette frugtbare tomrum kaldte de gamle Ginnungagap, det fortryllede gab, hvor i verden blev skabt. Sådan siger programmet, mens Hugin og Munin, Odins ravne og andre sorte fugle samler sig over det mørke hav. Og hernede ligger den så, den som nogen kalder den rationelle verden. Hverdagens verden, med kutter, der skal afskrives, hvor fisk omsættes til penge, og hvor fiskeriet bestemmes af IF-kvoter. Er det denne verdens guder, der skal brændes på bakken, eller hvordan skal man ellers finde forbindelse mellem det, der foregår dernede, og det, der foregår heroppe? Et par 100 meter imellem, 2 verdener, 2 kulturer. Festens anden dag, lørdag. Havtyren ligger over kullene og steges til aftenens måltid.
Per Krager, hvad er en havtyr? Ja, altså ifølge Evald Tang Christensen, ikke? Hans indsamlede sagn, så er det en tyr fra de kvæg, der græssede i havet. Det troede man på i gamle dage, at der var høveder i havet. Ikke? Og de høveder kom samtidig op på strandengen og åd bøndernes græs. Og så blev der ballade. Ikke? Og under alle de her forviklinger mellem havmænd, som ejer havkvæget, det gør havfruer også, der vil bønderne så have penge af havfruen. Hun har ingen penge, siger hun. Men bønderne ser, at hun har et meget, meget smukt bælte af guld. Guldtråd og sådan nogle ting. Og det vil de så have i stedet for. Så får de bæltet. Og da de så kommer hjem, så er der kun tang. Og så bliver der yderligere ballade og slagsmål. Og det resulterer i, at havfruen, hun sender havtyren op på stranden. Den skal rode så meget op i sandet, at byen fyrer til. Så det gjorde den. Hvorfor er dine Det er havtyr? havtyr. Nogle gange så besprang de også det almindelige kvæg. Og så fik den sådan et stort kvæghold af blå dyr, fordi havtyren var blå. Det her, det er kutterblå. Det kan du også se på havnen, ikke?